Velkommen og hjertelig velkommen til den her video. Jeg ved godt, det er lang tid siden, jeg har lavet en dansk video, men der har simpelthen været så mange opdateringer og finaler, og jeg ved ikke hvad, omkring mit Project Pain, så derfor har det været noget tid, hvor der kan være en dansk video. Plus, jeg har lige skulle skrive min eksamen, så derfor har der heller ikke været en dansk video i lang tid. Men hvis det er, at du savner noget dansk video eller et eller andet fra mig, så er det min Instagram og min Snapchat, som der forholdsvis er på dansk. Der kan du følge lidt med i, hvad der sker, hvis du ikke er interesseret i Project Pain. I dag der skal vi lave en MC's video, og jeg har faktisk lige indset, at jeg laver dem faktisk en gang om måneden, selvom jeg sagde på et tidspunkt, at jeg ikke ville lave dem en gang om måneden. Men jeg har brugt en hel masse gøjl op. I den her video, der er der faktisk overraskende okay meget makeup, synes jeg. Og så har jeg en hel masse hudpleje og sådan lidt af hvert. Så jeg synes bare egentlig, vi skal gå i gang med videoen, inden den bliver alt for lang, fordi jeg kan godt lide at snakke i de her videoer. Jeg har samlet min makeup i den her pose. Det er noget, jeg begyndte på, fordi det synes jeg er nemmest. Så jeg vil egentlig bare trække op af den her lille pose. Den første, jeg trækker op her, det er en NYX Matte Finish Spray. Jeg er ret vild med den her faktisk. Den virker rigtig, rigtig godt. Jeg havde en periode, hvor jeg var virkelig dårlig til at bruge setting spray, men nu er jeg inde i sådan en okay periode, hvor jeg begynder at bruge det igen. Så nu har jeg brugt den op, og det er en, jeg faktisk godt kunne se mig selv købe igen. Jeg har sagt i en Project Pain video, at jeg nok ikke ville købe den, men jeg er faktisk blevet ret vild med det her setting spray halløj. Ikke bare for ansigtet, men også at lave min øjenskygge mere pigmenteret og sådan noget, så jeg kan faktisk helt vildt godt. Jeg kan godt tænke mig at købe den her igen, fordi den er ikke særlig dyr i forhold til det her setting spray. Så jeg har brugt en puder op, og den er fra La Cura Beauty. Og ja, den er helt tom. Det var et okay puder, det var ikke noget vildt. Jeg lavede et fastholdsindtryk på den her på et tidspunkt. Det var bare en puder, den gav mig en lille bitte smule dækkeevne, ikke ret meget, fordi det var forholdsvis transparent, men ja, jeg har ikke noget at sige ordentligt om den, fordi det var bare en puder. Så har jeg brugt den her Balance Me Instant Lift Pore Minimizer op. Jeg har ikke lyst til at købe den her igen, for jeg synes faktisk ikke, at den gjorde særlig meget godt for mig. Den minimerede ikke mine porer, som den egentlig burde gøre. Den var mere silikoneagtig, hvilket jeg ikke kan lide til min fedtede hud. Jeg kunne ikke lide konsistensen af den her primer, for jeg synes ikke rigtig, den gav sådan en rigtig god balance med min hud og min foundation og sådan noget. Så det den gjorde ikke, hvad den egentlig burde gøre, og så var den ikke særlig stor, den her. Det var en størrelse på 10 ml, så det er ingenting for en primer, kan man sige. Så har jeg brugt en øjenprimer op, og den er fra The Balm, og det er deres Put A Lid On It. Og det her, det er en lille bitte størrelse på 0,7 ml, er jeg ret sikker på. Jeg kunne ikke så godt lide konsistensen af den her. Jeg synes ikke, at den var særlig... Den var sådan lidt gelé-silikone-agtig, og det kan jeg ikke så godt lide ved en primer. Jeg kan godt lide, når de er lidt mere tørre i det, og de dækker noget af øjenlåget. Det gør den her ikke overhovedet. Den er bare helt gennemsigtig, så jeg kunne ikke så godt lide den her faktisk. Den gjorde, hvad den skulle. Den kunne godt bare ødelægge min foundation nogle gange herude, fordi det har jeg problem med sådan her og herinde i øjenkrogen. Og der var den her ikke altid den bedste. Men det her, det var en lille bitte størrelse, jeg fik med i en af The Balm's paletter. Så derfor har jeg den i sådan en lille størrelse. Så har jeg min Benefit Derveo Tinted Primer Mascara. Jeg har brugt den her til de nederste vipper, og den virker rigtig, rigtig fantastisk til det. Jeg har haft den åben alt for lang tid nu, og jeg har ikke lyst til at bruge den mere. Og nej, igen, jeg elsker den til mine nederste vipper. Børsten, den er ikke lige så stor som på den originale mascara. Og derfor kan den bedre få fat i de små vipper, uden at det kommer mascara ud over det hele. Så den her, den var faktisk rigtig god. Og hvis du er en type, der godt kan lide det der naturlige look med en brun mascara, så er den her perfekt, fordi den er nemlig brun. Men jeg prøvede aldrig at bruge den som sådan en primer, fordi det kan jeg ikke rigtig se nogen idé i at gøre. Nej. Jeg er lidt i tvivl, om jeg nåede at snakke om den her sidste gang. Det tror jeg ikke. Jeg har brugt en øjenbrynspensel op for Studio 10. Der er en highlighter i den ene ende og en øjenbrynsblyant i den anden ende. Jeg har brugt kun øjenbrynsblyanten op, fordi det er den, jeg synes, der er bedst. Jeg kan simpelthen ikke spidse den mere, så... Så jeg har brugt den op, og jeg er rigtig, rigtig glad for det. Jeg synes aldrig, at de blev rigtig, rigtig pæne, mine øjenbryn, når jeg brugte den her blyant. Så jeg er egentlig meget glad for, at jeg ikke har den mere. Det var en rigtig, rigtig flot koldtonet farve. Så det er en rigtig, rigtig god blyant. Jeg er bare ikke så meget til blyant, har jeg fundet ud af. Jeg synes ikke, jeg får den præcision, som jeg gerne vil have for en øjenbrynsprodukt. Jeg har brugt en lip scrub op for Lush, og der er den bubblegum. Jeg har allerede en ny en, der er ude i mit brusebad nu, som jeg købte nede i Berlin, og jeg elsker den her scrub. Den gør så meget for mine læber, og hvis du har virkelig tørre læber, så redder den her virkelig dagen. Og den varer for evigt, fordi det er en ret stor potte faktisk for en lip scrub. Der er 25 ml i. Så har jeg den her neglekur fra Herome.
Heron, tror jeg nok, man udtaler det. Det er Nail Hardener Extra Strong. Jeg er vild med den her produkt. Den har gjort sådan, at jeg kan få lange negle. De er ikke perfekte endnu, fordi jeg brugte den ikke, som jeg skulle det sidste stykke tid. Men de første 2 uger, det gjorde virkelig en fantastisk ting for min negle. Jeg har altid haft korte negle, sådan at jeg ikke kunne have dem længere end den her. Den er flækket lige nu, så derfor er den ikke særlig lang. Men jeg har aldrig kunne få dem længere end det. De ville faktisk bare se forfærdeligt ud hele tiden, så jeg skulle klippe dem kort ned hele tiden. Så begyndte jeg at bruge den her, hvor jeg puttede et lag på. Næste dag puttede jeg endnu et lag på, og den næste dag der fjernede det igen og puttede et lag på. Så jeg brugte et neglelak det første stykke tid, jeg brugte den her. Den gjorde bare, at min negle de voksede ud igen. Og jeg er begyndt at file mine negle og ikke klippe dem. Jeg klipper dem kun, hvis de flækker et langt stykke ned. Men det er noget, jeg skal arbejde på et tidspunkt, når jeg lige får taget sammen til at købe en ny en af dem her. Og så en exit nail ting. Som de også har, hvor man kan reparere det der med, at de flækker og sådan noget. Men jeg kan virkelig holde dem lange, før de begynder at flække. Så det er et skridt tættere på at få pæne negle. Hvis du vil have en ny video på den her, når jeg bruger det nye ting, så sig endelig til, fordi jeg elsker det her produkt. Jeg har allerede snakket i alt for lang tid. Jeg vil gå videre til alle de andre produkter, og så håber jeg ikke, at den her video den bliver alt for lang. Jeg håber det ikke, undskyld. Jeg ved ikke, om jeg har nævnt den her på min kanal før. Jeg har kun brugt en op af dem her. Det er en fra La Cura Beauty, ligesom den der puder, jeg snakker om lige før, der købte jeg en hel masse ting fra. Det er bare en neglelakfjerner, og den var virkelig, virkelig god, den her neglelakfjerner. Jeg købte den mest baseret på, at der er en pumpe her, og så man ikke behøver hælde og alt det der. Da, når jeg havde brugt den her op, så brugte jeg den som container til en anden neglelaksfjerner, der har den der, hvor man bare skal hælde, hvilket jeg ikke er særlig glad for. For et par uger siden, der stoppede jeg med at bruge den her, fordi at den bare ikke er tæt mere heroppe. Den har ikke så godt af, at man tager låget af og putter noget nyt i og sådan noget. Det kan jeg ikke rigtig holde til. Så det ender med, at jeg har neglelaksfjerner ud i det meste af min toilettaske. Så ja. Men jeg er helt vild med dem her containers. Man kan købe dem i Aldi eller Lidl. Jeg er ikke helt sikker, men man kan i hvert fald købe den i de tyske-agtige detailbutikker. Så har jeg min The Body Shop Rainforest Radiance Detangling Spray. Jeg elsker det her produkt. Det dufter fantastisk. Hvis dit hår det er mega filtret efter du har været i bad, og hvis du har fint hår, ligesom jeg har, så er den her perfekt. Fordi jeg har mega filtret hår efter jeg har været i bad, så jeg skal spraye en eller anden form af det her i. Eller en heat protection spray, for at jeg kan bage mit hår ud, selvom jeg har brugt balsam eller hårkur eller sådan noget, så skal jeg spraye sådan noget her i, fordi jeg kan ikke gå ud ellers. Og den her, den virkede fantastisk, og jeg elsker den, og jeg vil helt sikkert købe den igen. Så har jeg en hårkur her fra Aussie, og det er deres 3 Minute Miracle Intensive Hair Treatment Thingy Thingy. Jeg elsker den her, den var virkelig, virkelig god, men jeg ved ikke, om jeg købte den igen, fordi at, jeg prøver at eksperimentere lidt med mine hårmasker sådan, for at finde en fantastisk en. Den her, den var okay, og jeg følte, at mit hår det blev ret blødt bagefter faktisk. Så det her, det er helt klart en, jeg godt kunne finde på at købe igen, når jeg lige har prøvet nogle flere, for at finde ud af, hvad jeg virkelig elsker. Så har jeg nogle vatrondeller, jeg har brugt op for CN. Jeg er ret sikker på, at jeg købte dem her i Lidl. Og det er bare en pakke på 140. Det er nogle fantastiske vatrondeller, fordi de åbner sig ikke i siden. De er ligesom syet sammen, sådan at de bare bliver som en vatrondel, så de ikke sådan skiller sig ad. Så de er rigtig, rigtig gode, og de koster næsten ingenting. Så har jeg en hårspray her, som jeg hader. Det er en fra L'Oreal, og det er deres Elnett Satin Hairspray. Jeg hader den her, den gør ingenting godt for fint hår, hvis du ikke kan finde ud af at sætte det. Den holder virkelig ikke på dit hår, og jeg skal bruge en halv kande af den her, hvis den skal holde på noget som helst i bare en minimum tid. Jeg er rigtig, rigtig glad for endelig at være af med den her, og jeg bruger en anden en, som jeg elsker meget bedre, fordi den her den er virkelig lort. Jeg behøver ikke sige ret meget om den her, det er Batiste Dry Shampoo. Det er den til brunetter, så jeg er brunette, of course. Jeg elsker den her, hvis jeg kunne købe en for evigt, så blev det den her. Den koster 39 kr. Nede i normal, så det er en virkelig god pris, fordi at hvis du går i Matas eller sådan noget, så er den dyrere, så er helt klart gå ned i normal. Den er bare fantastisk, fordi den til brunetter, så sprøjter du den brun produkt ud i stedet for hvidt, så du ender ikke med gråt hår. Så har jeg en lille hårspray her. Den er fra Vella, og den hedder Vella Flex Langtidsholdbar Flexibelt Hold. Det står på tysk, okay? Det her, det er med styrken 5, så den er mega god. Jeg har den i stor størrelse. Det her, det var sådan en travel size, jeg havde med i min toilettaske, når jeg var på ferie og weekender og alt sådan noget. Jeg elsker den her. Den er virkelig, virkelig god, og den holder bare dit hår så stift. Det er helt vildt, så love it. Jeg har endelig brugt den her op. Oh my god.
Jeg har brugt den her Nivea Antiperspirant Powder Touch Instant Dry and Soft Skin Feeling 48 Timers Gentle Care Deodorant, som er sådan en roll-on. Den her, den var faktisk rigtig, rigtig god. Den bliver dog lidt ulækker. Jeg lugtede ikke af den her. Jeg duftede sådan okay. Jeg fik ikke nogen duft som sådan af den. Den lavede ikke sådan nogle stains, hvide stains på mit tøj, som nogen deodoranter kan gøre. Men den her, den holdt mig i så lang tid. Jeg har brugt den her siden september, og jeg har brugt den op for 2 uger siden. Jeg er rigtig, rigtig glad for den her, men jeg ved ikke, om jeg har lyst til at købe den igen, fordi den holdt mig for evigt. Og jeg er lidt utålmodig med mine deodoranter. Så er en tandpasta her fra Zendium, og det er den til sensitive tænder. På en eller anden måde, så var jeg rigtig glad for den, og en eller anden måde, så var jeg ikke glad for den. Hvis du kender mig og har set med i min MT, så ved du, at jeg er meget overfølsom over for tandpasta. Jeg kan ikke tåle alt, hvad det hedder Colgate eller Aquafresh og rigtig, rigtig mange andre tandpaster. Jeg kan kun tåle dem fra Zendium og Signal. Men jeg hader Zendium tandpasta, så der siges bare 2. Jeg kan godt lide, når en tandpasta skummer, fordi så føler jeg, at den renser mine tænder mere. Men Zendium, de skummer ikke op, så jeg kan ikke lide den her. Men mine tænder havde det rigtig, rigtig godt, mens jeg brugte den her, så på den måde var den rigtig god. Jeg havde bare den ikke skummet. Så har jeg en pakke her fra Cien. Jeg ved ikke, hvordan den siger det her. Cien? Jeg ved ikke. Det er nogle renservietter. Det er deres Sensitive Facial Wipes for dry and sensitive skin. Der kommer 25 stykker, den her, den koster heller ikke særlig meget. Så derfor købte jeg dem, og jeg var lige Lidl eller sådan et eller andet, og jeg havde lige brug for nogle renservietter, så jeg købte dem her. Jeg synes ikke, at de her, de var fantastiske. De fjernede ikke min makeup særlig godt. Så vidt jeg husker, så var de meget ro mod min hud, og det kan jeg ikke lide. Så jeg kunne ikke tænke mig at købe dem her igen. Men hvis du er ligeglad med renservietter, så køb dem her, de er ikke særlig dyre. Men jeg er en renseserviet snob. Jeg er lidt ked af den her, men jeg har brugt en parfume op fra Gucci, og det er deres Flora. Den her, den dufter fantastisk af blomster, og den er så dejlig forår- og sommeragtig. Jeg elsker den. Men jeg har brugt den helt op. Den er fuldstændig tom, og det er den store størrelse på 100 ml. Jeg var rigtig, rigtig heldig at få den her min far på et tidspunkt. Jeg har elsket hvert sekund af den her. Den er så dejlig at bruge. Jeg ved ikke, om jeg kunne tænke mig at købe den igen, fordi jeg køber ikke rigtig parfumer. Jeg har en evne til at få dem i fødselsdagsgave og julegave. Så det kan godt ske, at jeg bare ønsker mig den, hvis det er. Måske en mindre størrelse. Den nåede næsten at skifte fra parfume til alkoholduft, inden jeg nåede bunden. Så godt ske, at jeg bare skal have den lille størrelse næste gang. Jeg har brugt et skrabehoveder fra Gillette, og det er bare de helt originale skrabehoveder. Og de er okay. Der er ikke rigtig noget ekstra produkt på dem. Så de er de bare helt almindelige, og man kan købe noget normalt til ingen penge. Så jeg er helt klart anbefale dem her, hvis du bare har brug for en normal skraber. Skrabehoveder fra Venus, you know. Så har jeg brugt den her øjencreme op fra Etrebel, og det er deres Golden Skin Roll-On Caviar Eye Gel. Jeg var vild med den her. Jeg brugte den meget, meget sent, så nu er den begyndt at svine mine øjne, men jeg tror, jeg har hernede til, eller sådan noget, så jeg har næsten ikke noget tilbage. Så det er okay. Den her, den var helt vild. Den var mega fugtgivende under mine øjne, og jeg elskede den, og den duftede godt, og den var sådan gel-agtig, så den var ikke sådan en creme, og den trængte godt ind i min hud, og jeg har ikke haft tør hud under øjnene, mens jeg har brugt den her. Fantastisk. Jeg ved ikke, hvor dyr den er, så hvis den ikke er særlig dyr, så kan jeg godt finde på at købe den igen, fordi lige nu der rækker min SU ikke til dyr hudpleje. Så ja. Yeah. Det er lidt det samme med denne her creme. Det er fra Vichy, og det er deres Skin Sleep dagcreme, tror jeg nok det er. Jeg elskede den her. Oh, jeg savner den så meget. Det er en fantastisk creme. Efter jeg har brugt den her op, så tager jeg mig selv i at tænke, hvad skal jeg bruge? Hvor er min creme henne? Oh, jeg savner den så meget. Og den er bare så dejlig. Den var en lyserød creme. Den var let. Den var fugtgivende. Den var fantastisk. Jeg slog ikke ud. Jeg blev ikke rød. Den irriterede ikke min hud. Den er fantastisk. Men Vichy, det er ret dyrt. Og den her creme, den koster over 200 kroner eller sådan noget eller andet for en almindelig bøtte. Det her, det er jo selvfølgelig en rejsestørrelse. Jeg savner den. Hold nu op, jeg savner den, mand. Så når jeg engang får en almindelig løn, som ikke hedder SU, så kan jeg godt finde på at investere den der og bruge den som en creme, fordi den er virkelig god. Det her, det er en fra Nordic Tan, og det er deres selvbrugende serviet. Da jeg tog den her ud, den var den helt hvid. Og jeg sluttede op på Instagram, og jeg bare sådan, der mangler et eller andet. Det her, det er mærkeligt. Og der har hele tiden været det her brune stain rundt om. Jeg ved ikke lige helt, hvad det gik ud på, om
den er blevet for gammel eller hvad. Jeg fik en goodiebox på et tidspunkt. Men så var der en, der sagde, at det var sådan en... den var gennemsigtig til at starte med, så du bare puttede den på, og så ville den sådan udvikle sig over nogle timer. Jeg prøvede den faktisk på min mave, men den er ikke blevet brunere. Så jeg tror egentlig bare, at den ikke rigtig virkede mere, når jeg så endelig kom til at bruge den. Så jeg har ikke rigtig noget at sige om den her, men har brugt den op. Så har jeg en body lotion her fra Witchoft, og det er deres Magic Touch Body Cream. Den her, den er fantastisk. Den er mega fugtgivende. Det er sådan en tyk body lotion, og den dufter fantastisk. Oh my god. Organic Rice Milk and Cherry Blossom. Så det er kirsebær, må det være, og mælk, rismælk. Det var en prøve, mig og min kæreste, vi fik i undergrunden over i London. Og jeg var så heldig, at jeg har 2-3 stykker mere af den her som prøve. Så jeg vil elske at bruge flere af dem her. Den her lille prøve, den holdt kun til mine ben, så... Det er helt sikkert en lotion, jeg vil købe i fremtiden for. Wow, den er god. Så har jeg en L'Oreal Paris Age Perfect ansigtsolie. Nej, Age Perfect. Det er nok... Mig og ansigtsolie, vi fungerer ikke så godt sammen, har jeg fundet ud af. Jeg elsker den til om aftenen, men jeg vil også gerne bruge noget til om morgenen. Og her virker den her ikke, fordi at jeg har olieret hud, og så olie. Du er ikke så godt sammen. Jeg har en håndcreme prøve her fra Dalan d'Olive, eller sådan et eller andet. Det er en rigtig, rigtig tyk håndcreme. Wow, jeg blev overrasket, da jeg åbnede den her. Den var mega tyk. Jeg havde ikke forventet, den var så tyk. Det er rigtig, rigtig fugtgivende håndcreme. Man skal ikke bruge særlig... Det er faktisk løgn. På et eller andet punkt skal man bruge meget, og på et eller andet punkt skal man ikke bruge særlig meget, fordi det er en meget tyk håndcreme, så man skal ikke bruge ret meget. Men det er også en lidt tør håndcreme, så man skal bruge lidt meget. Det er lidt svært at forklare, men... Det er en god håndcreme, men det var virkelig ikke noget, jeg kunne finde på at købe igen, fordi jeg har faktisk en fuld størrelse af den her i min kollektion, jeg har fået i en glossy box, er jeg ret sikker på på tidspunkt. Det var alt for den her video. Jeg håber, du kunne lide den. Jeg prøvede at holde den så kort som muligt og snakke så lidt som muligt, for jeg elsker at ævle om mine produkter. Det gør jeg bare. Så jeg håber ikke, at den er alt for lang, den her video. Men jeg håber, du nåede den alligevel og kunne bruge mine små mini-anmeldelser til noget. Husk at subscribe til min kanal og klik på den lille klokke, der er ved siden af, så du ved, hvornår jeg uploader. Og ja, så håber jeg, at du vil følge mine sociale medier også, og så ses vi egentlig bare i min næste video.